Jeg hedder Lone, og jeg medvirker i forestillingen Svantes Lykkelige Dag på Nørrebro Teater. Det bedste ved at medvirke i forestillingen, det er det der magiske øjeblik lige før tæppet går, og man kan høre publikum som bliver stille, og forestillingslederen hun siger klar scene, og så er alle bare super koncentreret, så får gåsehud.